Hej og velkommen til. Har du nogensinde prøvet at overdrage et stort ansvar, eller måske selv overtage et, og haft den der følelse af, at det hele var et kontrolleret styrt? I dag kigger vi på en helt konkret plan, der kan erstatte den der panik og forvirring med en glidende og strategisk overgang. Okay, lad os bare springe direkte ud i det. Hvad er den absolut største faldgruppe, når en leder skal give stafetten videre? For lad os være ærlige, det her er et problem, der koster organisationer rigtig, rigtig dyrt i både tid, penge og ikke mindst motivation. Svaret er det, man kan kalde alt eller intet-metoden. Du kender den helt sikkert godt. Den ene dag laver en person det hele, og den næste dag, bum, så kaster de bare nøglerne til efterfølgeren og forsvinder. Det er simpelthen en stensikker opskrift på fiasko og udbrændthed for alle parter. Så, hvad er alternativet? Jo, det er en strategisk proces i 3 faser. Hele pointen her er at se overdragelsen som en rejse, man tager sammen, i stedet for bare en pludselig begivenhed. Lad os dykke ned i, hvordan det egentlig fungerer. Okay, så her er den så. Hele køreplanen. 3 ret simple faser. Først, jeg gør, du ser. Så, vi gør sammen. Og til sidst, du gør, jeg støtter. Det giver en super klar køreplan for både mentor og mentee. Lad os se nærmere på den første fase. Altså fase 1, skyggearbejde. Her er mentorrollen helt afgørende. Det handler ikke bare om at gøre opgaven, men om at fortælle, hvad du tænker, imens du gør den. Det er her alt den der tavse, uskrevne viden bliver overført. Som mentee er din opgave at være en detektiv, være nysgerrig og stille spørgsmål til alt. Hvorfor gør du det der? Hvad tænker du nu? Her er et helt perfekt eksempel. Mentoren åbner ikke bare et regneark og går i gang. Nej, de forklarer hvorfor. Jeg tjekker altid lige kolonne F først, fordi vi havde det her problem sidste år. Det er præcis den kontekst, der forvandler rå information til brugbar viden for den nye person. I fase 2, der vender vi den på hovedet. Nu er det menteen, der tager styringen, altså helt bogstaveligt tager ved tastaturet, mens mentoren agerer co-pilot. Det absolut afgørende her er, at mentoren modstår fristelsen til at tage over. Din opgave er at vejlede, ikke at udføre. Det her citat fanger jo essensen af co-pilotrollen perfekt. Mentoren overtager ikke musen, i stedet stiller de et guidende spørgsmål, der tvinger menteen til selv at tænke det næste skridt igennem. Det er lige præcis her, den praktiske læring for alvor finder sted, og det sker i et trygt miljø. Og så kommer vi til den måske sværeste fase af alle, ejerskab. Nu skal mentoren træde helt tilbage. Du er blevet et sikkerhedsnet, en slags konsulent, man kan ringe til, men du er ikke en mikromanager, der kigger dem over skulderen. For menteen er målet nu klart. Prøv altid at løse problemet selv, før du rækker ud efter hjælp. Men altså hele den her smukke trefasemodel, den står og falder jo med en helt grundlæggende færdighed, effektiv delegering. Uden en klar og tydelig delegering, så virker hele processen simpelthen ikke. Nøglen her er at starte småt. Glem alt om effektivitet i starten. Det er ikke målet. Målet med den allerførste delegerede opgave er at bygge selvtillid hos den nye person. Så start med noget overskueligt, som at opdatere et Trello-board, ikke med at bede dem forhandle en kæmpe kontrakt. Men hvordan sikrer man så, at en delegering er krystalklar? Jamen, det kan gøres med et ret simpelt værktøj som det her. Et opgavekort. Det fjerner enhver tvivl. Du har en klar titel, en enkelt ejer, en skarp deadline og, det her er det allervigtigste, en definition af færdig. Nu ved alle præcis, hvad succes vil sige for lige præcis den her opgave. Men okay. Selv den allerbedste plan kan jo løbe ind i problemer ude i den virkelige verden. Så lad os lige kigge på de mest almindelige faldgrupper, og endnu vigtigere, hvordan man navigerer uden om dem. Den her er en klassiker. Den kender vi alle sammen. Det går altså bare hurtigere, hvis jeg lige gør det selv. Og ja, på den korte bane har du sikkert ret. Men på den lange bane er det fatalt for organisationen. Løsningen er et mentalt skifte. Dit job er ikke længere at løse opgaven perfekt. Dit job er at bygge et team, der kan løse den i fremtiden. På den anden side af bordet har vi jo menteen, som kan være helt larmet af frygten for at lave fejl. Her er det mentorens ansvar at skabe psykologisk tryghed. Når en fejl så sker, så handler det om at sige noget i stil med, hey, godt fanget. Det er en klassisk begynderfejl. Den lavede jeg også selv. Lad mig vise dig, hvordan vi retter den. Og her er vi så tilbage ved den helt store synder. At forsøge at overdrage en hel rolle, som for eksempel kasserer på én gang. Det er alt for stort og for abstrakt. Løsningen er altid at bryde det ned. Du overdrager ikke budgettet,
Du starter med at overdrage opgaven at indtaste kvitteringer. Små, konkrete skridt vinder hver eneste gang. Okay, lad os lige prøve at zoome helt ud til sidst. For i sidste ende så handler en vellykket overdragelse om så meget mere end bare at videregive en række opgaver. Det handler om at efterlade noget varigt. For sagen er den, at når du virkelig investerer tid i en god, struktureret overdragelse, så gør du så meget mere end bare at sikre, at en person kan tage over. Du er med til at bygge en kultur og en proces, der gør hele organisationen stærkere og langt mere modstandsdygtig. Så det aller sidste spørgsmål, jeg vil efterlade dig med, er det her. Når du giver ansvar videre, fokuserer du så bare på at få løst opgaverne lige her og nu? Eller tænker du rent faktisk på det fundament, den arv, du er ved at bygge for alle dem, der kommer efter dig?